Hej alle sammen. I morgen læser vi Parashat Beshalach, et spændende afsnit Shabbat Shirah, sangen, hvor vi læser sangen over havet, som israelitterne sang efter det store mirakel, hvor havet åbnede sig. Og til sidst, når vi kommer til slutningen af Torah-afsnittet, så har vi korte historier, hvor den længste historie er den, som vedrører Manan, Haman. Og den historie har mange aspekter og interessante ting. Men normalt, når man læser det, fokus er på, at israelitterne fik mirakuløs brød, mad, noget at spise i ørkenen. Men når man læser det godt og grundigt, så kan man sige, at hjertet af den historie er faktisk ikke maden, de får, men den dag, hvor de ikke får mad. Shabbat. Det er det første gang, at Toren beskriver Shabbat med et bud. Vi havde den første Shabbat i første Mosebog, hvor Gud hviler efter 6 dage med skabelsen, og han hviler den 7. dag. Men siden der har vi ikke hørt om Shabbat. Og Shabbat kom pludselig frem her med et bud. Gud fortæller os, at han giver os Shabbatten som en gave. ראו כי אדוני נתן לכם השבת, על כן הוא נותן לכם ביום השישי לחם יומיים. שבו איש תחתיו, על יצא איש ממקומו ביום השביעי. לגמגציל, את השם הגיר יהיה השבתן. דרפור הגיר הן יהיה ברוד של תודה פוטנשיאלת. לאנבר בלי והן ער, שאת אינגן פולר סיד עמרוד, på den 7. dag. Alle til Ishvim kommer på Yom HaShvi. Det er den første forbud, som knytter sig i Shabbaten, at man må ikke forlade vores hjem. Og når man tænker på alle de forbud, som knytter sig i Shabbat, jeg er sikker på, at hvis jeg spurgte folk i menigheden, hvad er forbudt på Shabbat, er det ingen, som vil sige, at det er forbudt at gå på tur på Shabbat. Det er heller ikke forbudt at gå på tur, det er forbudt at gå uden for området. Men området i gamle dage var ikke særlig stort, det er ikke som området i dag, ude for byen, ude for København. Men området var jo en lille landsby. Og Toren siger, det er forbudt at gå ud. Ærligt til Ishvim kommer, ingen må gå ud fra sit område, fra sit sted. Hvad er det for noget? Man vil tænke, at Shabbat er lige dagen at gå på tur. Vi har tid. Vi har ro. Vi skal ikke arbejde. Så kan vi gå på tur. Men turen begynder med at sige nej. Shabbaten er en gave, hvor I kan blive derhjemme. Vi har lige haft en debat hjemme hos os om juleferien. Hvorvidt vi skulle rejse et eller andet sted. Og interessant nok er det noget, som næsten alle i vores samfund i dag. Når der kommer en ferie, så er vores første spørgsmål, hvor er det, I tager hen? Det er klart, at ferien knytter sig en rejse. Så var det ikke i gamle dage i Danmark, så var det ikke nogen steder. Vi var ikke rige nok til at tage på ferie til Thailand, USA, Hawaii, jeg ved ikke hvad. Hver ferie, det er noget, man gjorde hver tredje, fjerde år eller noget. Og selv det har man måske overhovedet ikke gjort, når vi går længere tilbage. Men også i Danmark var det faktisk en tradition, at der var mange flere, som havde sommerhuse, hvor de var konstant et sommerhus. Et sted, deres sted. Og jeg tror, det forbinder sig rigtig fint til Shabbaten, som Toren beskriver her. Det er så mange gange, at vi tror, at når vi har fri tid, så skal vi ud. Så prøv at finde noget nyt. Vi går væk fra at blive der, hvor vi er. Og Toren begynder med Shabbaten og fortæller os om Shabbaten og siger, det er tid, en ramme, hvor I kan stoppe der, hvor I er. I skal finde jeres sted. I skal have et sted.
Men i rabbins litteratur siger man, Adam konello svita. At et mand, han skaber sin hvilested. Den skabelse. Det er ikke noget, som sker af sig selv, så lige når vi stopper. Det er noget aktivt. At man søger det sted, som er vores. At få en shabbat, en shvita, et sted, hvor vi sidder. At vi skaber vores sted. Jeg tror, det er noget meget dybt, ikke kun fysisk med, at man ikke kommer ud, men at man tænker på, hvem man er, og hvor man er. Hvad er det, man hører til? Hvad er det, jeg har i mit sted? Det er en tid til refleksion, en tid til at tænke, og finde ud, hvad er det, mit sted består af? Kigge rundt. Ikke være optaget af det, vi mangler i at skabe noget nyt, men kig på det, man har. Eller endnu dybere, den man er på shabbaten. Hvad er vores sted? Hvad er vores ståsted? Lad os håbe på, at denne shabbat og alle shabbatot kan være med til på en måde, at vi tænker lidt mere på, hvem vi er. Hvad er vores sted? Hvor er det, vi hører til? Hvad ønsker vi, at det sted skal have? Og på den måde have et ståsted til alt det, vi gør hele livet. Shabbat shalom.